Hvis du nu sætter ild til jetbrændstof, hvor høje temperaturer kan vi så opnå? Det afhænger meget af, hvor meget luft der kommer til. Fordi jetbrændstof er ligesom petroleum. Det er ikke ligesom en benzin i en bil. Og hvis du hælder petroleum i en spand og smider en tændstik ned i, så går tændstikken ud. Det er det, der hedder en hydrokarbonbrand. Så det afhænger fuldstændig af, hvor meget ild der kommer til. I en jetmotor, der blander man luften og komprimerer luften, inden den bliver blæst ind igennem dysten. Så er det til, at blandingsforholdet passer lige præcis. Der kommer man op på ret høje temperaturer. Men ellers så er det et eller andet sted mellem 600 og 900 grader, når det brænder fra overfladen. Det hedder diffusbrand fra jetbrændstof. Det kan aldrig nogensinde komme til at smelte sted. Og desuden, altså det der med jetbrændstoffet, lad os lige tage den, fordi de første mange år, der blev jo bildet ind, at jetbrændstoffet smeltede stålkonstruktionen i tårnet, og derfor styrte sammen. Men de allerførste videoer, som I så i aften, der så flymaskinen kom ind, og så var der en kæmpe ildkugle. Brum! Det var jetbrændstof, der røg det. Eksploderede uden for bygningen, brændte uden for bygningen i et omfang et eller andet sted, mellem 90% og 95%. Selvfølgelig røg der noget jetbrændstof ind i bygningen, som startede de brænde der, men de brandeksperter, som udtalte sig om det, der er ingen af dem, der regner med, at der var noget jetbrændstof tilbage efter 5 minutter. Og NIST regner heller ikke med. Det er en ren skrøn, som ingen gang indgår ved NIST. Og det her billede ved jeg ikke, hvornår er taget, men jeg tager det med, fordi det minder mig jo simpelthen om de der højovne fra Ruhrområdet, som var i de barndoms geografibøger. Der foregår et eller andet del. Og så har NASA, som er en anden velkendt amerikansk forskningsinstitution, sendt en flymaskine over Ground Zero med infrarødt følsom kamera, som kan måle temperaturen direkte i overfladen nedenunder. Og det her billede er altså taget på 16. september, hvor det er såkaldt termisk kort, det er ikke et geografisk kort. Og det her svarer nogenlunde til lokaliteterne af det Nordertårn, det Søndertårn, og vi har bygget en syg deroppe. Farvekoden her svarer til en temperatur på 750 grader, og det er overfladetemperatur, det er direkte overfladetemperatur. Temperaturen heroppe er 730 grader i NASA, og det er den 16. september, 5 dage efter 9/11. Og i de mellemliggende dage havde det regnet, specielt den 14. havde det kløret ned, som det har gjort i København her de sidste måneds tid med uregelmæssigt mellemrum. Det havde øst kløret og regnet, og alligevel så er temperaturen her 750 grader, som er højere end hvad man normalt har i en almindelig kontorbrand. Den kan godt blive højere, det afhænger hele tiden af, hvor meget luft der kommer til. Så det der med smeltet jern er temmelig godt dokumenteret, blandt andet af NASA her. Tallet i øjnene beretning aldrig set før og efter brændet og kontrolleret. Ikke omtalt i nogle af de officielle rapporter. NIST benægter lodret, at der skulle være observationer af smeltet metal. Og vi kan altså fremvise adskillige videooptagelser med brandmænd og redningsfolk, der snakker om det her, hvad de oplevede under oprydningen. Som tog temmelig lang tid. Jeg kalder det the longest smoking gun in history, fordi det tog 3 måneder at slukke branden efter 9/11. Og så er det da ikke helt sandt, det foregik. Der foregik faktisk ting og sager langt inden februar. Men officielt så blev branden først slukket den 20. december. Og det var ikke fordi, de ikke prøvede. De pløjede millioner af gallons af vand på. Hudson River lå lige ved siden af. De brugte et syntetisk slukningsmiddel, som hedder pyrokugle. Og de kunne simpelthen ikke lægge luk på den der brand. Det var ikke bare sådan en fyrlægning, der går over ved brændet, hvor man jo normalt lader den yngste mand lige tilbage for at sige, at det skulle huske op i løbet af natten. Nej, nej, det tog 3 måneder at lukke på det her. En andet observation, som nu skal vi beskæftige os med det der skyld, handler om nogle observationer, som man fandt nogle bittesmå kugler, man fandt i støvet, og som bliver rapporteret, nogle bittesmå kugler af jern, som blev rapporteret meget tidligt, faktisk allerede i 2 rapporter fra en kommerciel firma, der hedder RGL Eagle, kommer rapporter 2003-2004, United States Geological Survey kom en rapport i 2005, hvor de rapporterer om det, jeg skal fortælle om lidt lille øjeblik. Og på grund af de rapporter var der en amerikansk videnskabsmand, en fysiker, der hed Stephen Jones, som i løbet af 2006 tænkte, at vi bliver nødt til at kigge nærmere på det her støv.
Og han annoncerede så efter folk, privatpersoner, som måske skulle ligge inde med rester af det her støv. Jeg skal fortælle en historie om Janet McKinley, hed hun, som boede på hjørnet af Cedar Street og Liberty Street. Hun boede på det hjørne her. Hun kunne faktisk kigge over på det plads. Hun havde meget travlt med at komme væk, da det supertårn styrtede ned, hvilket var klogt. Hun tog et godt håndklæde rundt omkring hovedet, så løb hun. Hun fik lov til at komme tilbage en uge senere, og så hendes lejlighed sådan her ud. Og hun havde kunstnerisk set for det første forstod vigtigheden af selve begivenheden, og havde allerede på et tidligt tidspunkt næsten et spirituelt forhold til det her stykke. Så hun samlede noget af det sammen med henblik på at lave til kunstværk senere gennem en plastikpose. Og da Stephen Lee Jones annoncerede efter det i 2006, så fik han noget af hendes støv. Og han lagde det under et mikroskop, elektronmikroskop, der er ikke nogen farver, og det ser ud som sådan her til venstre. Der er nogle af de her partikler, som ser fuldstændig ud som pulveriseret cement ser ud. Uregelmæssigt, og ja, sådan ser pulveriseret ting ud. Men nogle af partiklerne er fuldstændig kuglerunde. Og hvad nu det er? Hvis man tager en plastikpose med det her støv og en meget kraftig permanent magnet og trækker langs med plastikposen, så kommer der noget med, og der kommer temmelig meget med. Og det meste af det, der kommer med, det er faktisk de her små runde kugler her. Og så ved jeg alle sammen, at hvis noget kan blive magnetisk, så vil de indeholde her ganske rigtigt. Her ser vi et nærbillede af sådan en partikel. Og vi ser, at den er fuldstændig rundt. Ja, hvordan i alverden kan jernpartiklen blive så rundt? Det er der kun én forklaring på, og det er, at den på et tidspunkt har været flydende og har været op at flyve. Altså det er en egenskab ved en svævende dråbe, at det bliver fuldstændig rundt. Fænomenet hedder overfladespænding, og det, hvis I kigger på tåge, for eksempel i mikroskop, så vil I se, at alle vandpartiklerne og vanddråberne er fuldstændig runde. Det samme gælder fedtpartiklerne i jeres skummel, de er fuldstændig runde. Så der er ingen tvivl om, at det her jern har været flydende og op at svæve. Så laver Jane Jones, jo, vi elsker eksperimenter, videnskabsfolk, det er helt rigtigt, man tager en kommerciel termit, som man kan købe, hvis man har lyst til det, for det er helt faktisk, hvis man har lyst til at lege det, for det er bare her. Der briller på. Det er stærke sager. Og vi har nok gang i den, kan vi se, det, den hvide sky herovre, lad mig bare lige nævne det, det er det andet produkt ved termitprocessen, det er aluminiumoxid, som forsvinder, eller som kommer væk i form af den hvide sky herovre. Men ellers spruter og sprøjter det, som det gjorde på den franske bil, og når reaktionen er færdig, så samlede Jones asken sammen, kigge på den under mikroskop, og det er den, vi ser til venstre her. Det er fra den kommercielle termit. Billedet til højre, det er det samme billede, som jeg viste jer før, det er støvet fra rørklassen. Og vi finder fuldstændig de samme kugler her fra den kommercielle termit, fra den kommercielle termit og fra støvet. Og så må jeg lige underholde jer lidt med, hvordan kan vi nu være sikre på, at det er det samme? Ja, der bruger vi en teknologi, som hedder Energy Dispersion Spectroscopy, som ikke er så svært at forstå. Det man gør, man retter en elektronstråle på et eller andet bestemt punkt. Og det kan vi gøre med en nøjagtighed på en 10.000 af en millimeter, kan vi ramme et bestemt punkt med en elektronstråle. Og så sende svare materialet ved at sende røntgenstråling ud. Og den røntgenstråling kan man analysere på, og det er det, vi ser her nedenunder. Det er det såkaldte spektrum. Det er sådan, at hver eneste linje i den spektrum, der kommer ud, svarer til et bestemt metal. Og vi ser her, at fra den kommercielle termin, Fe betyder jern, Cl betyder calcium, Blå betyder kalium, Si betyder silicium, Al betyder aluminium, der er lidt magnesium her, så kommer der to andre jernlinjer hernede. Vi ser lige nøjagtigt de samme linjer fra støvet fra World Trade Center. Vi ser jern, vi ser calcium, svovl gemmer jeg lidt, vi ser silicium, vi ser aluminium og vi ser magnesium. Fuldstændig det samme fingeraftryk, det er et fingerprint på, at det er det samme materiale, der genfinder for de to forskellige reaktioner. Men lad mig lige som fodnote stikke ind her, der er altså også lidt svovl til syneladende fra tårnet, og det er en forurening af gips. Det er sådan, at kernen i tårnet er pakket ind i gipsplader, som er fremragende brandisoleringsmælder, det er fuldstændig pulveriseret. Formen for gips er calciumsulfat. Så derfor er toppen fra
fra calcium en smule højere, den er herovre. Og det her spor, det er altså noget gips, som ligger på overfladen af de her partikler, fordi der er pulveriseret gips overalt, simpelthen. Så meget om det. Så stillede Jones et spørgsmål, kan jeg vide, om man måske i stykket kunne finde rester af ureageret termit. Fordi det er sådan, at både en eksplosion og også en termit er ikke den klassiske termit. Hans Goldschmidts termit er ikke et spændende stof. Amerikanerne kalder sådan noget et incendiary. Vi har ikke et ord for det på dansk, men det er altså noget, som ødelægger andet ved hjælp af varme. Og uanset både sådan en incendiary-reaktion og en eksplosion er aldrig helt totalt. Jeg ved godt, når politiet kommer efter et eller andet attentat, så kan de finde ud af, hvad det er for et sprængstof, der er blevet brugt, fordi der altid er lidt tilbage. Og så spurgte Jones, skal jeg vide, om man kunne finde ureagerede termit i stykket? Og svaret er ja. Det ser sådan her ud. Det er i hvert fald en mulig kilde til det, og, men det ligner jo overhovedet ikke det, som var på den franske bil. Det er nogle små chips, kalder vi dem, fordi de ligner cornflakes. De er meget, meget mindre. Det her er egentlig de allerstørste. Den er knap 200 meter i længden. De fleste af dem er meget, meget kortere. De er røde på den ene side og grå på den anden side, så vi kalder dem røde grå chips. Det, der er interessant i den her sammenhæng, det er den røde side af det. Fordi det viser sig nemlig, at den, som, hvis man finder sådan en der, så er den stadig reaktiv. Her er et elektronmikroskopbillede taget fra siden af de her chips, fra de her dimensioner, vi bliver med at gøre. Det her er en tiendedel millimeter, og det elektronmikroskopbillede, der er nogle farver. Det her er den røde fase, og det her er den grå fase. Så de er meget tynde. De er flere, man skal have mikroskop for at kunne opdage dem, og så man skal have også et vis håndlag og en vis rutine. Ja, spørgsmål? Så jeg tænker på, er der ikke forskel på kommerciel termit og det, som militæret bruger? Jo, det her, som... Ja, det kan du overhovedet ikke finde. Det er... Det er knap nok, hvad det er. Jeg har ikke fundet det. Nej, jeg er rigtig klog. Du skal henvende dig til en institution, der hedder Lawrence Livermore National Laboratory i Californien, og så spørge, om de har noget til salg. Ja, tak.